ring igen. Ja. Det er så to point. Det er helt sikkert. Vi mangler stadigvæk musik til pizzaen. Vi vil gerne have det op til bordet, tak. Åh nej, så er det lige nu, det er den. Der er lige lidt, der er lidt for sent. Det er sjovt, det er lige om det er kommet, og der er kommet lige sekund til sent. Det var der altså ikke lige så meget fra. Der er lige sådan noget, der er en sekund. Ja. Jeg fik lige øje på mig, så fik jeg selv kit af sted. Og så ruller den dem op og viser på en af dem. Det er sådan, det er ligesom lidt andre eller andre, ikke? Der er ikke nogen af dem, der er vågen. Nej. Så skal jeg finde til det her en gang. Så må vi lave en arbejdstest på knapperne, altså, fordi... Men nej, for de gjorde det lige inden. Det var bare to, der gjorde det. Ja, der var det. Ja, så det er ikke engang det. Ja, de har også gået på bronze. Altså, det er bare, fordi de... Der er heller ingen anden, der rejste, så de har ikke set dem. De har ikke set dem. Jeg må også høre på, hvor meget den har stået der. Nå, jo. De var sgu lidt sjove. Hvad laver de der, for eksempel? Ej, hvad sker der for her, Peter? Jeg har ikke noget med det der at gøre, siger jeg. Jeg har ikke noget med det der kampe over. Jeg vil ikke have noget med det. Der var alle tre, som er det. Altså, på den dag, vi fik lov til at træne i t-shirt, der har jeg ikke nogen kamphold at gøre mere. Er det rigtigt? Der er du simpelthen traditionel. Der er jeg traditionel. Det kan jeg ikke... Jeg synes bare, det er lidt...